Welcome to the DanishTube podcast. If you would like to get more out of your podcast experience with show notes and follow along, you can get them over on Patreon. You will automatically join our book club, live chat server, and get access to weekly slang updates and exercises, as well as DanishTube merchandise such as stickers, cups, and t-shirts for your loyalty. Alternatively, you can subscribe within the Apple Podcast app or by visiting danishtube.com/danishtubepodcast to get access to all bonus episodes. At the very least, please leave us a review wherever you can. It will help others find us and let them know you find our podcast useful. Let's get into today's episode. Jeg bryder mig simpelthen ikke om det, altså. De kommer her med deres mærkelige tøj og deres underlige kultur. Folk bliver utrygge. Det skal stoppe nu. Killer clowns. Det amerikanske fænomen med uhyggelige klovne har nu bevæget sig ind over grænsen til Danmark. Så er det selvfølgelig mig, der skal rydde alt det her op. En af dem, der har haft problemer med de indvandrende klovne, er parkeringsvagten Preben Larsen. Jeg mødte ind til det her svineri i dag, så gik jeg op og så tjekkede overvågningsbillederne, og altså det væltede bare ud med dem. Indvandringen af disse radikale klovne bekymrer mange. Og især klovne, der har boet her længe, er urolige over problemet. Jeg kan bare godt lide at tage en masse make-up på og så være sammen med nogle børn. Det de her klovne, de gør, det har ingenting med klovneri at gøre. Vold og klovneri hører ikke sammen. Og jeg føler ærligt talt ikke, det er fair, at jeg skal stå her og undskylde på deres vegne. Altså, det er jo ikke, fordi jeg hader kloven. Jeg er bare bange for, at Danmark godt kunne gå hen og blive et stort cirkus. Jamen, jeg kan da godt forstå, at folk bliver bange. Altså, det er jo fuldstændig naturligt at blive bange for fremmede ting. Problemet er vel mest, at de her enkelte voldelige klovene, de får ligesom folk til at tro, at alle klovene er sådan. Jeg skal da ærligt indrømme, det er ikke, fordi jeg er stolt af det, men hvis det var mig, der gik ned ad gaden en mørk aften og så rendte ind i sådan et par uhyggelige klovene, så ville jeg da også blive bange. Er klovnene et stort problem, eller er det bare medierne, der gør et stort, stort nummer ud af ingenting? Sådan der, Thomas. Velkommen, min ven. Det er hyggeligt at være sammen med dig her. Ja, tak. På podcasten, du er min gamle bofælle. Vi har boet sammen med Rosalina, som var med sidste gang faktisk. Rosalina og jeg, vi havde en lille snak i telefonen, hvor vi snakkede om vand og vand i Danmark og hendes relation til vand. Men vi skal snakke om klovne, og vi har lige hørt sådan en lydfil fra en video. Fik du set videoen? Jeg har set den også, og jeg kan også godt huske, at jeg har set den tidligere i sådan satire på Danmarks Radio, da de sendte den dengang. Det var sådan lidt satireagtig, og det var tilbage i 2016, forstår jeg. It was back in 2016, I understand. Jeg har ikke hørt den her historie før, men det virker som om, at der måske var nogen, som var bange for den her kultur, den her amerikanske kultur, som er lidt kommet til Danmark i forhold til klovner og alt det der. Er det ikke rigtigt? Ja, men jeg optrådte jo også, eller det gør jeg stadigvæk, men på det tidspunkt optrådte vi også blandt andet i mange store centre og sådan noget. Og der kan jeg huske, der kom jo det der med, at der var mange, der begyndte at netop som nu ved videoen, der begyndte at klæde sig ud og gemme sig alle mulige forskellige steder, når folk så kom forbi en bil, så hoppede de ud af en varevogn og jagtede folk, ikke? Og på skoler og sådan noget, børn, der gik hjem fra skole, lige pludselig så hopper der en klovn ud fra en hæk og løb efter dem og sådan nogle ting. Så der blev lige pludselig sådan et hysteri, kan jeg huske også, blandt skoler. Men blandt andet, når vi så skulle ud og optræde i storcenter og sådan noget, som rigtige klovne, som jo ikke var uhyggelige, eller det prøvede i hvert fald ikke at være. så skulle vi have sådan et skilt på, hvor der stod, at man var den rigtige klovn. Wow, okay. Så der blev sådan i storcentrene rundt omkring i Danmark, der blev der lavet sådan en politik, hvor man sådan skulle holde sådan et skilt hen, fordi så de var bange for, at folk var bange for, at man ikke var den rigtige klovn og sådan noget. Ikke? Det, så der blev helt, det var helt langt der, også i 16 der, var det sådan en hysteri-agtig ting. People back in 2016 were dressing up and suddenly like hopping out of vans, hunting people from behind hedges and creating this kind of hysteria, and you had to start wearing a badge. The shopping centers, which was telling people like, I'm a real clown, I'm not gonna scare you, don't worry, this of you. Men du har i mange år været sådan rigtig clown, som du kalder det, men nu er du faktisk gået hen og blevet uhyggelig clown. Hvordan er det?
Også. Ikke kun... Også? Også. Ja. Yes. Så det har ikke været sådan en omformning eller sådan en transformation til, at nu er det det. Så jeg gør begge dele, men jeg har jo i mange år optrådt som... eller det gør jeg stadigvæk som en familieklovn eller børneklovn, klovn Knud. Mm-hmm. Og bliver booket ud til alt muligt der. Og så har jeg fået i de sidste 3 sæsoner af Tivolis åbning, eller de sidste 2 år, har jeg været ansat som performer i deres nye Scary House, der hedder Villa Vendetta, hvor jeg blandt andet så har en rolle som Scary Clown der, ikke? Som, hvor jeg så er klædt ud som en uhyggelig clown. Og man kan sige, hvordan kan du gøre det, når du så er, hvis du også laver almindelig clown og sådan noget, men forlystelsen er ikke henvendt til børn. Forlystelsen er henvendt til voksne, eller fra 12 år og op efter. Men der er nogle gange nogle forældre, der tager deres børn med ind i huset, ikke? Og så prøver vi... Yngre børn? Ja, helt ned nogle gange til en 4-5 år har oplevet nogle gange. Okay. Men som også godt kan klare det jo, og ligesom også synes, det er sjovt, eller også uhyggeligt, men forældrene beskytter dem ligesom, så for dem er det også, jeg plejer at sige, det er sådan en hyggelig, uhyggelig tur, ikke? Eller sådan, det skal være, Tivoli har jo meget sådan, det er ikke sådan med motorsav og blod og splatter ud over det hele, det kan man også i nogle scary house og andre steder rundt omkring i verden, eller i Danmark også, men her, det er lidt mere Tivoli sådan, det skal være hyggeligt, men også uhyggeligt, ikke? Så folk kan godt lide at få det der. It's a cozy, creepy experience. It's both. Yeah, sådan lidt like også lidt cozy. So you're both. You're not one or the other, but har du en sådan præference? Hvad kan du bedst lide at lave lige nu? Hvad er sjovest for dig? Jeg synes egentlig, jeg kan ikke sådan tænke, at der er sådan en ting, det er det sjoveste, men jeg synes, det er fedt på hver sin måde. Altså, jeg elsker det der kick, man kan få, eller jeg kan få. Også dem, jeg arbejder sammen med, har det på samme måde. Men at man giver jo ligesom, eller dem, der kommer ind i huset af gæster, der skal ind og skræmmes. De giver ligesom lov til at sige, men okay, vi går herind frivilligt, og så leger vi en leg, I gemmer jer, og vi går igennem det her hus med lydeffekter og ting, der kommer ned fra væggene og sådan forskellige, ja, der er også nogle forskellige ting, der skabe, der åbner, ting, der kommer ud af skabe, og så er vi ligesom performer, der ligesom sætter prikken over i'et på, og lige at gøre det lidt, lige det der ekstra, at der er nogle levende væsener derinde, ikke? Og det er fedt, at folk bliver bange, og det synes jeg, det er at få et kig ud af, at folk bliver forskrækket, i at man gerne må gøre dem forskrækket, ikke? Lov til det, og det er fedt. Ligesom hvis man leger gemmeleg, eller nu skal jeg gemme, og så skal jeg prøve at sige bø, eller ikke, man må aldrig sige bø i Scary House. Men yes, gør det for skrække lige om lidt. Og så det er en leg, vi ligesom gør med gæsten, ikke? Så det er fedt på den, i forhold til klovn Knud, når jeg optræder. Det er mere på scenen en halv time, for eksempel. Og så sidder der nogle familier, både forældre og børn, og griner. Og det er da et kig i også, at de synes, det er sjovt, det man laver. Så jeg kan egentlig lige begge dele. 2 vidt forskellige ting. Completely different things that you get kicks out of both of them, but definitely when you get given the permission to, okay, now you're allowed to go ahead and just scare the hell out of everybody, that's gotta be a lot of fun. Effects and stuff falling from the walls and all that shit. Det lyder mega skægt. Kan du fortælle lidt om din rejse? Hvordan kan det være, at du er blevet clown? Men jeg har altid, siden jeg kan huske, jeg kan huske min første cirkusoplevelse. Jeg var en 5 år, tror jeg. Og der blev jeg ligesom fortryllet ind i den der cirkusverden. Jeg var bare altid fascineret af cirkus, når de kom til byen, og ikke så meget forestillingen, det der foregik inde på scenen, men mere det der elimination, mere det der om alt det der bagved. Mere der kom nogle enheder ind, eller nogle køretøjer, ikke? Bygget det der op, den der stemning med telt og udenom, og den der skabte den der stemning, atmosfære. Og så dagen efter kunne man gå ned på pladsen, og så var det væk. Og så var der kun lige manesekanten tilbage, man sådan kunne se, der havde været noget. Altså, det har altid fascineret mig, det der, kan jeg huske. Og det er sådan stadig blevet ved med. Og så har jeg altid godt kunne lide at lave teater og musik og sådan nogle ting. Og
og så begyndte jeg, så optrådte jeg altid sådan i skolen og i børnehaven og i fritidshjemmet, altid når der var arrangementer, og sådan altid optrådt og sådan været performance eller sådan op på den måde der, tryllede og sådan noget. Og så med klovnen, så det var på min efterskole, der havde vi sådan et klovnekursus, hvor jeg lige prøvede det lidt at være sådan en klovn ting, men der, det var ikke sådan der det fangede, det var først på højskolen, da jeg gik på højskole, hvor jeg sad, jeg røg cigaretter en gang, og så sad jeg i ry en gang. Så sad jeg i ry. Det gjorde jeg også i mange år, eller i nogle år i hvert fald. Ja, men, og det er svært det ikke at starte igen nogle gange. Men ja, det er nemlig svært, jeg synes det er sværere, eller det er nemmere at starte. Det er det. Så er det sådan. Ja. Ja. Jeg synes det er nemmere at starte med at ryge, end det er at holde op. Ja, det er det. Ja. Men jeg sad i det der rygerum og spillede guitar og sådan noget, og så kom der vores sekretær på højskolen. Ja. Hun kom ud en dag og satte sig, hun røg også. Så sad hun sådan, og så siger hun, min datter er medlem af sådan en forening, de har et arrangement, hvor vi skal have noget underholdning, og jeg prøver i gang med at lede efter noget underholdning, og så tænkte på, om du ikke kunne komme og optræde med et eller andet. Så siger jeg til hende, jeg var 20 år, ikke, på det, så siger jeg, jo, det kan da godt, hvad skal jeg lave, tænker du? Så siger hun, det ved jeg ikke, jeg sad jo og spillede guitar, så siger hun, du kan da spille guitar, eller synge nogle sange, eller klovne, eller lave et eller andet. Mm. Nå, klovne? Nå, jeg skulle prøve det. Eller, altså, det havde du faktisk ikke tænkt på, det var faktisk... Nej, ikke. Jeg lavede jo teater, og lavede forestillinger, og var karakterer og sådan nogle ting, også komiske figurer, som også havde lidt klovne ting i sig, men jeg havde ikke tænkt det på sådan, jeg skal være klovn, sådan havde jeg slet ikke tænkt. Så det var egentlig, for jeg lavede jo alt muligt. Jeg lavede jo sådan overordnet teater, ikke? Eller sådan. Men selve karakteren havde jeg ikke tænkt på, men også man kunne komme ud og optræde med. Det tænkte jeg da ikke, man kunne sikkert have det som et arbejde, men jeg tænkte ikke over, at man bare selv kunne tage ud og gøre det. Så det var ligesom det, der skubbede mig i gang, og så gik jeg ned og øvede nogle forskellige ting. Vi havde sådan en stor sal, som vi kunne bolde os i. Og så fik jeg lavet sådan et lille show på en halv time til det der arrangement, jeg tror den uge efter. Og så det var min første sådan optræden ude sådan i den virkelige verden, eller hos nogen, der sådan ville... Jeg tror, jeg fik en bid mad og en 500 kroner eller sådan noget, eller jeg kan ikke engang huske, hvad jeg fik. Men jeg kan bare huske op... Altså, jeg kan bare stadig huske op... optræden stadigvæk, hvordan det var første gang, og hvordan gik det? Gik det godt? Folk var rigtig glade, og også... der var nogle af dem, jeg gik på højskole med, de var også... Det var en lørdag, ikke? Så de havde tid til at tage ud og bakke mig op og sådan noget. Og en, der havde bil på højskolen, han kørte mig derhen og sådan nogle ting. Ikke? Så der var en god opbakning, og jeg kan ikke huske sådan i detaljer, hvad jeg lavede. Sådan, men jeg kan huske noget med en grøn frø, og jeg tror ikke engang, jeg har nogle billeder fra den gang. Det var i 2005. 5. marts 2005. Det var min første klovneoptræden. God hukommelse, du har. Og der var jeg 21 år gammel der. Sådan. Så det var sådan det, der skudte i gang. Og så har det ene bare taget efter det andet, så har jeg bare besluttet, det var fedt det her. Og så bare udvikle det, altså sådan, du ved, så kom i et netværk, hvor folk, jeg kender nogen, som kender nogle andre, som skulle have en fødselsdag, og sådan har jeg det bare kørt, og så har jeg, kom så jeg jo ind i det der klub. Og bygge din egen sådan virksomhed ud af det? Ja, karakterer, og jeg var også rundt, kan jeg huske, jeg boede i Aarhus på det tidspunkt, efter Herning Højskole der, og så tog jeg ud med nogle flyers, jeg bare havde printet selv ud, du ved, gik jeg rundt i alle institutioner, med sådan nogle flyers, med jeg optrådte som klovn. Og jeg hørte ikke en skid, altså. Nej, okay. Jeg fik ikke bonds tilbage. Men jeg gjorde shit det. About it. Ja, ja, og det så altså, det så også, jeg hed klovnen Barlo på det tidspunkt. Okay. Så det var også bare, du ved, det var en søgen efter alt muligt, man prøvede at lave, ikke? Eller, jeg lignede jo også, altså, det var sådan noget klæd ud tøjagtigt for sådan for ens sådan bedstemors skab man kunne have taget på, ikke? Sådan, så men det er også, men man, det var, jeg tror bare det der man gjorde det, og man var i gang, og så igen tager det ene det andet og sådan noget, og det er sjovt at sidde og snakke om nu, for det er ikke noget jeg tænker over sådan ud over, hvis jeg lige sådan snakker om det nu, at gud ja, jeg har sgu den der rejse også, ikke? Altså du spurgte om rejsen i starten der, ikke? Eller, ja, præcis. Og så klip til nu, sådan næsten 20 år efter, ikke, eller 18 år efter, at der og nu har man sådan lidt. Og nu har man sådan et navn i klovnebranchen også, eller folk ved, hvem jeg er, også i cirkusmiljøet og i klovne, de andre klovne i Danmark i hvert fald. Ikke? Og jeg har også nogle engelske klovne, hvad hedder det, kollegaer, som jeg har været over i, hvad hedder den? Hvad fanden var det, hedder?
og nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Vi var også i sådan et stort ferieland også, hvor vi lavede, var der klovnekongres og sådan noget. Ah, okay. Og sydpå, også den der by nede sydpå med molerne og alt det der. Brighton. Ah, okay. Blandt andet. Yeah. Kender jeg en god klovn der også. Der, ikke? Altså, jeg, nice. Så kender jeg også nogle 10 klovnestykker eller fra England også, ikke? Som jeg har været over til nogle festivaler. Ah, fedt. But basically, it's been like a natural process for you, right? Since you were 5 years old, you were like captivated by and fascinated by not just what goes on in the circus, but the whole process of coming to town, all the trucks, everything parking up, and then going and leaving behind like little traces of they were there, and all that kind of thing, and then theater and music and school, and also like in school in kindergarten, you were also like performing, starting to do magic. And then found this course at the højskole. The højskole i Danmark, de er til voksne, ikke også? Jo, like, det er fra... You would not say high schools, but it's not high schools like the American high schools. No, it's like more like, hvad hedder det, sådan, du, det er mere sådan, så er der teater, musik, det er ikke sådan skole, det er ikke sådan, man kan også tage på sådan nogle, hvor der er med journalistik og sådan nogle ting, hvor man så har dansk og sådan noget, men det er ting som sådan... kreative ting. Ja, yeah, og man, det er jo mere sådan også i forhold til, hvis i Danmark også, dengang man startede med højskolen, dengang med Grundtvig og sådan nogle ting, ikke? Det der med, at man skulle folkeånden, man skulle møde hinanden, og man skulle lære hinandens miljø af bunden, eller bondesamfundet, skulle lære af byen, og man ligesom, så kom de forskellige, hvad hedder det, også før der var meget opdelt, ikke? Altså, så kom man ligesom på højskole sammen, og så kunne man ligesom lære hinanden, og ligesom også med sangen, og ligesom... So that thing around that was also about like connecting people outside of the traditional learning environments, I guess, right? And giving people the chance to get creative together. Yeah, also, So det, og det er jo stadigvæk den der folkehøjskoleånd, ikke? At man ligesom oplysning, ikke? Eller oplysning for samfundet, man bliver et en oplyst samfundsborger, ikke? Eller sådan. Mm-hmm. Højskole, vil sige højskolen meget, men jeg tror også, man har ikke nogen steder i verden også, eller andre steder. Ja, det tror jeg nok. Ja, nogen sådan, jeg ved ikke, om man vil kalde dem for efterskole på den måde. Men det er så før det. Efterskolen er ligesom efter normal school, eller så kommer efterskolen, som er, altså, om aftenen, stadigvæk. Tænker du? Efterskole. Har I også det i England, de der man kan gå på efterskole? Jamen det er det, jeg er ikke sikker på, hvad det er i forhold til årene. Når man siger efterskole i Danmark, så kan det være, det betyder noget andet i England. Det er det, jeg mener. Okay. Jeg ved ikke. Hvad vil du sige i Danmark, hvis jeg siger efterskole? Hvad er det? What is that? Jamen, efterskole, det er et sted, hvor du hvor du bor sammen med dine jævnaldrende. Altså du går stadigvæk i skole. Du kan gå i 9. klasse eller 10. eller 10. om igen. Ja, du lifter der together og så går du så har du dansk eller i Danmark så har du dansk, ikke? Og du har også at på engelsk, matematik, ligesom i folkeskolen. Så folk har ligesom efterskolen, men du bor bare sammen med dem. Okay. Så højskole, det er måske mere som college eller noget? Jamen, højskole er så... Altså, så er der jo så gymnasie. Ja. Som ligesom er ligesom college. Tænker, high school. Eller, high school er gymnasie, ikke? Og så med højskolen er ligesom ikke en del af sådan en uddannelse med karakter. Den er mere en noget, man betaler også mange gange selv for at gå på højskolen. Aha. I hvert fald i Danmark, ikke? Hvor gymnasiet er jo betalt. Så er I ikke sikker på, at de findes i England, uden at tjekke det. But I really liked your story about being in the smoking room, smoking cigarettes, hitting the guitar, smashing the guitar, and somebody, you know, a woman just asking you like, hey, what about you sort of perform a little bit? Okay, what about a clown thing? And it just like blossomed out of that, like a snowball. Ja. Fantastisk historie. Skidt meget, meget naturligt for dig.
Hey, Danish tubers, how's it going? I'm breaking into this broadcast, and it's only because, you know, throughout this episode, I started to realize that Thomas and I, we have this really, really natural conversation, and it started to feel a little bit odd for me to translate everything, so I didn't translate a lot of things, so I wanted to make sure that you got a little bit what we're talking about. We were talking about efterskola, højskola, og gymnasium, undskyld. So basically three different things. And Thomas was saying that efterskole is a place where you sort of live together with your friends, even though you're still going to school. And in short, that is. Højskola was something more sort of about connecting with other people that you usually pay for yourself, and, you know, creative sort of subjects, if you like. And then, of course, gymnasium was the equivalent to high school or something like that. And so for the rest of our episode, I might be jumping in and out just to check in and to translate a few of the things that I didn't catch during the episode. And I think it's really because, Thomas and I, you know, we live together and we have this, there was this natural flow that started to come. And I think more and more throughout this episode, I almost stopped translating. So as I'm listening back through it, I'm going to be, listening carefully to jump in and help you out if I think maybe we need to review something. That was it. Let's continue. Let's hear a little bit more about what Thomas says about the best thing about performing. Hvad er det bedste ved at optræde generelt? Det er, jeg synes, det jeg godt kan lide, når jeg står der, det er, at det der med, der, hvis det virker, eller hvis der lige er de rigtige solmåner og stjerner, hvordan tingene står, så er det der med at have noget, en formidling, noget man gerne vil formidle videre ud til andre. Det kan både være de voksne, det kan være børn og sådan noget, men at hvis man formår ligesom at forføre folk, det der med, at de lytter efter og hører, og er med på det nummer, man nu laver, og kan få dem til ligesom at, altså igen, hvis man kan få ungerne til at grine, og også hvis man så kan få forældrene til at grine også. Så der er ikke noget bedre end at høre et publikums latter. Altså det er, jeg bliver helt høj af det. Det synes jeg er det bedste ved det. Nice, when the sun, the moon and the stars align and it's all going well, and to hear people's reaction, the laughter. Har du haft nogle dårlige oplevelser? Og ja. Nå, mange, det vil, synes ja. Du? Eller? Nej, jeg vil ikke sige mange, men måske, jeg tror ikke, man kan undgå i det her, man laver også, alle der optræder, også med musik og hvad man nu gør, hvis man optræder for nogen, og så alt det der med. Der vil altid være nogle gange, hvor tingene, hvor publikum ikke, eller man ikke selv lige er helt oppe at ringe, eller publikum ikke lige forventer det, de skulle se, eller arrangøren havde booket noget, som måske de ikke selv lige tænkte, det var det rigtige, eller jeg kan huske en gang, hvis jeg skal komme ind på sådan detaljer og sådan noget, jeg kan huske en gang til en fastelavnsfest. Der var egentlig en god kemi, da vi kom i forhold til bookningen, og jeg skulle komme og sådan nogle ting. Og så kom jeg ud, og så jeg var sådan lidt i tids... Jeg kunne se i forhold til tiden, så var jeg lidt i tidspres. Så jeg skulle helst hurtigt bare sætte op, og så ligesom inden de skulle komme ind ligesom til den her fastelavnsfest med fastelavnsboller og spisen. Men de havde sat deres bord op. Jeg skulle optræde sådan en på sådan en scene, som var lidt højt oppe. Normalt vil jeg gerne have dem nede på gulvet med sådan en manege rundt med publikumsopsæt, så de sidder lidt mere intimt, sådan lidt mere tæt på, sådan, så jeg kan se folk i øjnene. Men her, der stod sådan helt højt oppe, ikke? Og så havde de sat sådan nogle langbord hele vejen ned, altså til børnefamilien, hvor de skulle spise fastelavnsboller og drikke sodavand, mens jeg skulle optræde. Og da jeg kom ind i den der sal, så kunne jeg bare mærke selv, okay, det er en dårlig opstilling det her, fordi jeg sidder så langt væk fra dem, og hvis de skal sidde og spise samtidig, så vil de, og de sidder sådan med siden til at kigge. De kan ikke to ting. Man kan spise, eller man kan være med. Sådan. Og jeg vil ikke, og jeg vidste bare fra andre sammenhæng, også de andre, jeg har optrådt med, også med Circus Big i mange år, ikke? Der har fandme også været ude mange steder, hvor det handler om, hvordan du sætter folk op på i relationen der. Så jeg vidste bare også,
den kan også gå begge veje. Men jeg havde ikke tid til ligesom at sige til dem, hej, har I lyst til lige, at jeg rykker ned på, så du ved, jeg var i tidspres, så jeg tænkte, okay, fuck det, så lad os gøre det. Ja, deroppe. Så jeg har optaget det på video, og der er ingen reaktion, de griner ikke, og de har ikke, altså der er slet ikke noget respons, og ungerne er ikke med, og der er snak, og folk larmer. Og jeg kommer ned bagefter og arrangør. Jeg kunne bare mærke på arrangøren, du ved. Men nogle gange kan man godt mærke, hvis sådan, ej tak. Eller de kan... Nogle gange ser arrangøren jo ikke showet, fordi så er de i gang med alle mulige andre ting. Men de kan mærke på dem, der har været der, om det har været godt. Og de kan mærke sådan stemningen i, at der kommer nogle andre og siger, at det var fedt. Ikke? Men her, der kunne man bare mærke, at... den var... Det er godt. Ej, hun var ikke glad. Altså, det var hun ikke. De betaler sådan nogle ting, men nogle gange så... Ja, det er sket nogle gange, altså også, hvor den bare ikke har været der. Eller ikke sådan, fordi at jeg har sådan været dårlig sådan med at optræde, men den der med bolden, man lige smider ud, sådan, den bliver ikke skudt tilbage, eller den håb. Ja. Eller der er noget, at de forsonlige øjnene og sidder helt bare, altså du ved, så det ikke er sjovt at sidde der som publikum også. Har jeg også prøvet nogle gange at være ude på gaden og optræde, ikke? De var uinteresserede, sådan set. Ja, eller de synes, de sidder og sveder, fordi de får solen i øjnene, ikke? Så har de jo heller ikke lyst til at sidde og... Altså sådan nogle små ting kan der også godt være, ikke? Der spiller ind. Men jo, jeg har da oplevet ting, men jeg synes, jeg er blevet bedre til ligesom at tage situationen, hvis jeg kan mærke, så skal vi gøre det her, eller så ændrer jeg. Så tager jeg nummer, så skal jeg et nummer ud, for jeg tænker, vi skal hurtigt videre til afslutningen, så er det federe at have fire numre på, og så... tak for i dag, og det var sjovt, end at have fem numre på, hvor de sidder sådan til sidst, ikke? Eller, så jeg synes, jeg er blevet bedre til også ligesom at være i situationen, og mærke efter i, hvad der, også igen, bare med opstilling, inden vi starter. Hvis jeg kommer ud, så prøver jeg, eller bare snakker med dem så i telefonen, inden jeg kommer ud, siger, jeg vil gerne have, at de kan sidde her nede foran, og ikke skal op på en scene, og være forebyggende, inden at man ligesom kommer ud, ikke? Så kan man være med til at, fordi nogle gange så fungerer det bare bedre på en anden måde, ikke? Jeg kan godt forestille mig, at man skal være villig til at improvisere virkelig meget. Ja. So you could really hear it, right, in Thomas's voice. I asked him, have you ever had any bad experiences? Oh yeah. And he told this story of like being at a place where the stage was so high up and sort of disconnected from the audience, and all the kids were eating at the same time and nobody was really engaged. They had sort of, everybody was a bit sleepy, and you know, it's really about the energy and the vibe, and that he had a good vibe leading up to the performance, leading up to getting there. But when he got there, you know, he from his experience knew, okay, this, something's wrong here and it feels a bit weird. And if you're somebody that has performed or played music on stage, you've probably experienced it yourself. We all have. I know I have, played music on stage where the audience are just not quite there, you know. Or maybe I'm not quite there. Who knows? One or the other, combination of the two. Either way, it ain't fun. Så er det tid til modtaget. Vi skal modtage et eller andet af vores fraværende kuvert, be fussy. Og i dag skal det være tre ord, som lidt betyder to create. Three words that kind of mean to create, to do, to make. Vi har det her, det er en klassiker. At lave, at gøre, at skabe. To do, create, I don't know, let's see, what's going on. At lave is to make, but also to do, you know. Når du skal producere noget, when you need to produce something, it's also related to a job, a specific activity. Men det er meget, meget generelt. For eksempel, what are you up to? Hvad laver du? Hey, hvad laver du? Or in a more sort of like, what are you doing kind of way. Hvad laver du? Hvad laver du, man? And at gøre is usually much more specific. So it's used in short responses, for example. Hey, are you doing this? Yeah, det gør jeg. I don't know. Laver du mel? Det gør jeg. It's kind of funny because you have the lave in the question and gør in the answer. So when you have specific problems, it could be that you are fixing your bike and you say to your friend beside you, you know, what do we do? Hvad gør vi? Hvad gør man? What does one need to do very specifically? Maybe you need to løse nogle problemer. Right, you need to solve some problems. Klimaforandringer er et af de største problemer. Vi skal gøre noget ved det. Yeah, vi skal gøre noget ved det. Climate changes are one of the biggest problems. We need to do something about it.
With both of these verbs, leo, ga, there are many fixed expressions. For example, leo, aleo no am, means to redo something. Aleo mel, to make food. Aleo file, to make a mistake. Aleo show menoa, to make fun of something. Whereas with adga, we have digga unt, that hurts. Adga sa ume, to make an effort. Adga opwa, to rebel. Adga non kill enoa, to make someone upset. There are so many. Ga and fall skill is one I like, make a difference. Then we get on to skaber, which is much more the verb to create. So you're creating something like a picture, an image, it's often used about artistic things or even religious things. Kunst, religion. Jeg kunne skabe et godt miljø. I could create a good environment. I could create a story. Jeg har skabt en historie. Really creation and some funny fixed expressions, or at least a few fixed expressions could be the devil has created that. That is so bad. Det har fanden skabt. Det har fanden skabt. Man kan skabe kontakt. You can create or, you know, make contact. You can være skabt til noget. You know, something is, you are created to do this. Jeg er skabt til det. And, unfortunately, you can also skabe problemer. Create problems. One last verb that is also create is oprette. And this is more just like create an account, you know, konto or profil or accounts, profiles. So if you are on Facebook, Instagram, making that kind of stuff. And also like if you create a business, you know, almost like open a business. Jeg opretter en virksomhed. I'm opening a business. Much more professional in regards to at skabe, which is much more artsy, if you like. For det modtaget, det synes jeg det var. Tusind tak for det. Vi fortsætter. Og især, jeg optræder rigtig mange steder udenfor, på græsplæner, i børnehaver, i institutioner, ude på en legeplads, også hvor der er, altså der er alle mulige andre lyde rundt omkring, så man skal også sådan være, når du så er der, så skal du sådan være fokuseret på dem, der er der, og ikke på alt muligt andet, der foregår derude, for der er mange støj, ikke, derude. Distraktioner, ja. Så, og det er jo også, jeg synes, man lærer at blive, jeg lærer i hvert fald at blive bedre til at filtrere væk, og ligesom fokusere på stedet, ikke, fordi, ja. Mm. Det gør vi også normalt som menneske. Jeg hørte noget for nyligt, det var en psykologisk prøve, et eller andet, hvor nogle personer var, de blev vist en video, af nogle mennesker, der smidte en bold rundt, hvis jeg husker rigtigt, men så de skulle fokusere på bolden og tælle, hvor mange gange bolden blev kastet. Men så kom der en abe ind i billedet på et tidspunkt. Men man kunne altid se bolden. Altså det var altid sådan, at aben kom foran bolden, hvis det giver mening. Det var sådan lidt, måske ude på kanten af bolden og herover, og de kastede rundt. Og så bagefter, så blev personen spurgt, så du aben? Og det gjorde de ikke. De så det ikke, fordi de var så fokuseret på, at du ved, at følge bolden. Hvor er bolden? Ja. Vi skal tælle bolden. Så kom en abe ind, men de så det ikke. Så det viser, hvor fokuseret vi kan være, når altså, vi kan ikke fokusere på alle mulige andre ting på samme tid. Det er meget svært at gøre. Ja. Det er derfor, vi ikke skal kigge på vores telefoner, når kvinder de taler til os. Fordi vi kan ikke fylde noget. Vi er sådan, hvad siger du? Ja, men det der multitask, eller sådan noget. Ja. Ja. Og er der faktisk en kultur omkring kloneri, klone i Danmark, synes du? Der er mange, jeg synes, jeg sådan selv er ude til sådan, i Danmark er jeg ude til sådan arrangementer, til sådan foreninger, altså sådan faste lavn, der vil de gerne have en klovn, der kommer og laver noget, eller være konferencier, til igen, arrangementer i bygaden har følt, eller hvad byen har fødselsdag, der laves noget nede på byens torv,
påskearrangement, altså sådan noget, der er sådan nogle Halloween, der skal vi have nogle klovne og sådan noget, og julen kan der også være juleklovne og sådan noget, så på den måde, jeg synes, der er mange, der går ind, men jeg synes også, der er mange, også, der booker tryllekunstnere ind, det bliver også rigtig meget booket rundt i Danmark i hvert fald, tryller og sådan noget, men noget, jeg oplever, det er, altså folk, der bor i Danmark, jeg var til mange sådan private arrangementer, har været til rigtig mange mellemøstlige etårs fødselsdage. Der fejrer man rigtig meget, når folk fra Mellemøst og sådan noget, fra landene der, og som også bor i Danmark, bliver et år. Så skal den bare have fuld gas med clownshow og ansigtsmaling og du ved. Det har jeg været rigtig meget ude med her i Danmark også, der booker jeg til deres etårs fødselsdag. Men det har sådan opvokset sådan i dansk kultur måske sådan i gennem før i tiden, der holder man ikke rigtig et års fødselsdag på samme måde. Men det er fedt, så kommer man ud og... Eller det gør man jo, et års fødselsdag kan man jo godt fejre, men jeg synes i hvert fald, at jeg har været ude som klovn til andre kulturs et års... Altså, hvor de fejrer virkelig et års fødselsdag med fuld... Ligesom måske sådan en, måske som man vil lave barndåb i Danmark eller sådan noget, så laver man bare et års fødselsdag. Det har jeg bare oplevet rigtig meget. Altså, i Danmark, mener du? Ja. Nej, altså jeg har oplevet, at de booker som loven til et års fødselsdag. Ah, okay. Til arrangementer, ikke? Eller til, Men jo, jeg synes, der er mange, altså der i Danmark også, altså sådan, er der en klovnekultur, det vil jeg da sige. Thomas talked about that there are... Yeah, like certain traditions, certain times of year, you know, like Festalaun, Christmas, certain times where people, you know, they want a clown to be there. But also he mentioned this thing about the first birthday and his experience of going to birthdays in Denmark where it's like people of another background, you know, maybe from the Middle East or something, and they really go all out on the first birthday. That's maybe not something that most Danish people do in terms of, oh, it's your first birthday, we're going to get a clown, we're going to get all these things, we're going to go a bit, you know, all in. Usually, and I remember from my first experience, my son's first birthday, it was a bit like, well, it's his first birthday, it's a big thing, let's celebrate all together, but he's not going to remember any of it. That's kind of a bad way to look at it, I realize that now. But yeah, that's kind of what Thomas was getting at. Jeg tænkte på bjerget, for eksempel, at man har et statue af ham i Tivoli, og så er det, han optræder selvfølgelig hver dag i bakken også, og det er ikke noget, man ser alle steder. Så jeg tænkte, hvordan har han måske påvirket det, den kultur? Bjerget er fra, han kom jo sådan den, men der er en historie om det, at han var møller i Tyrkiet. Okay. Og stod og malede mel, og det er derfor, han var hvid i hovedet. Han har møllertøj på. Nå, okay. Det hvide tøj der. Ja, og så blev han hvid i ansigtet, fordi det er alt det der mel der. Nå. Og så var der nogle børn, der rendte ned foran møllen og legede. Og så var han nogle gange, han ville gerne ligesom komme i kontakt med, han var voksen, så han ville gerne ligesom komme i kontakt med de der børn og sådan noget ting. Og så skar han sin læber, eller sit herop, så han fik det der røde mund. No. Og så gik han ned, og så synes de, han var sjov, og så grinte de af ham, og sådan noget. Og så, du ved, det er sådan en historie. Selvom det var lidt yoga-agtigt med sådan skar. Ja, så skar han sig op. Ja. Og om historien er helt sand eller ej, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald den, der er sådan pjerret, og det, der snakker vi en 400-500 år, ikke 400 år eller sådan noget. Ja, yeah. Tilbage, ikke? Mm-hmm. Og så rejste han med op her til Norden og Skandinavien, og så kom han op til blandt andet med barken. Barken er jo over 400 år gammel, i forhold til, der havde man boder, og der kom gøjler til med ild, og der kom pjerret også ud og optrådte derude. Ja. Så gøjlerkulturen, og jeg tror også, man har det i andre lande og sådan noget, men i hvert fald i den danske kultur der, i forhold til med barken og gøjleriet og alt det der. Ja, vi har tænkt, så sådan børn, de vokser op med det. Jo, og der er også, jo, jeg synes også, cirkusserne også i Danmark har i hvert fald, de cirkusser, jeg har været i som barn, også har jo også haft de der klovne og sådan nogle ting. I asked Thomas about Pierre Watts. I don't know if you know him, but there's a statue of his face in Tivoli and in the amusement park, which is like 500 years old, maybe even more.
He is in there sort of in the summer every single day, and he's the most, you know, famous, well-known clown in Denmark. And I want to know sort of how does he fit? How does he fit into all this clownery? And I love this story that Thomas told about him being a miller and, you know, milling flour, and that is why he has his white face. And then he, well, this bit was a bit creepy, but, you know, he cut his mouth up to give him this sort of Joker-esque smile, and the kids sort of liked him, and that's kind of a story of where he comes from. But this was, I think it was in France or something like that, that he originated, then he sort of came up to Scandinavia, Thomas was saying. But for sure, there is a little bit of a clown culture in Denmark in the case of, like, there's circuses and things. Like, I noticed that that's something that's very common that kids are growing up with, and that's sort of what I was getting at, you know, how much of a part of Danish culture is having a clown to a birthday, having this thing of the circus. And I think undoubtedly it's a part of Danish culture. Vi havde to eller tre, var det, det hed Cirkus 3, som da jeg var barn i start 90'erne. Kom på fjernsyn lige efter børneteam. Vi havde sådan en hver dag klokken 18, så var der børneteam. Der var jo før YouTube og alt det der. Så sad man og så børneteam fjernsyn for børn der, ikke? Og så nogle gange, så inden TV-avisen startede, så var der nogle gange et par minutter, 5-6 minutter måske, de skulle have fyldt ud med sendetid. Og der sendte de sådan nogle små indslag, blandt andet sådan nogle små klovne-acts med de der, de havde optaget med de der tre klovne der. Og den blev jo også, for, den kan jeg huske dengang, det var jeg helt vild med også at se. Og de lavede de der acts der, ikke? Og så senere hen er jeg blevet kollega med dem. Og det er jo sådan, det der sådan se ens idoler. I pludselig sådan være kollega med dem, ikke? Så det har også, tror jeg, de var med til, i hvert fald den generation, jeg er fra, at de ligesom er folk, eller børn i dag, eller den gang, der så er voksne, kender den kultur der også, ikke? Men i dag, jeg tror også, der er meget, DR, Danmarks Radio, Television der, de har jo også så mange forskellige, der optræder med alt muligt, altså ikke kun klovne, men også Onkel Rage, for eksempel, hvis du kender ham også. Ja, det gør jeg. Min søn, han elsker også den sang, som han har med Brudt. Ja, Brudt-sangen, det er, ikke? Altså, og det er jo også sådan en form for lidt klovn, men ikke helt at være klovn, men alligevel er det også sådan lidt det der. Interesting. I don't know if you know DR, you know, the kids programs that they have an entire world, which is called Ramachan, and there's all different kinds of characters, and Thomas kind of related it to, like, they're not specifically a clown, but some of the characters, you know, they stem from that thing of being a bit of a clown, you know, making kids laugh. And when he was a kid, there was like the kids hour on TV, but 5-6 minutes before the show started, they had to sort of fill it in with something, and that's where these clown acts would come in on the TV. And that also, you know, he was fascinated by that, and that's something that sparked his interest in this universe. Men, Har du også oplevet nogen stigmatisering eller fordom? Okay, jeg tænker også selvfølgelig på TV-serien, som hedder Clown, og det sådan går ud på, at man er lidt dum og lidt fjollet og lidt en idiot. Så jeg tænkte, hvad tænker du om det? Jeg har nogle gange oplevet ej, de fleste, jeg kender, og sådan nogle ting i de miljøer, så er du klovn, ej, hvor spændende, og sådan noget. Så, fordi jeg, i min verden, der tænker jeg sådan, for mig er klovn mere den poetiske poesi, umiddelbarheden, barnets nysgerrighed, sanselighed, altså alt det der, man kan ligesom koncentrere ned i sådan en ting, som man kan gøre, ikke? Eller som man kan opleve verden på. Gennem klovnens øjne. Det synes jeg, det der er spændende. Eller spejlingen, spejle livet igennem den her Chaplin, for eksempel, Gør, Gokke, alle de der sådan, de sådan lidt større, man kender, ikke? Hvor Chaplin er en ret god, altså et eksempel på en klovn, som jeg vil sige var helt fantastisk, ikke? Som også Vagabunden, den lille mand, Så handler det ligesom meget om også, hvordan du er som person, som klovn. Jamen helt klart, og der er ikke nogen klovne, der er ens, men der, jeg synes, der er nogle fælles træk, synes jeg i hvert fald, dem jeg oplever, jeg kender, som har den der umiddelbarhed, når de optræder, eller sådan kontakten, gerne vil røre folk, ikke røre, fysisk røre, men altså fysisk røre.
og ligesom gøre noget godt for publikum, for eller for dem, der nu er. Ja, men jeg har oplevet nogle gange det med, når du sådan en, når så sådan, at du sprøjter med vand med flødeskum og store sko, eller hvad? Eller sådan, hvor for mig, i min verden, altså, der er ikke noget værre end at sprøjte med vand, eller stå med, altså, du ved, jo, jeg har engang lavet et lavkagenummer, en gang på en turné, men jeg synes ikke, det var det, der var sjovt, det var ikke det, der var interessant, det er ikke det, jeg faktisk ikke synes, det der med at falde på halen, jo, det skal ikke være for at falde på halen, sige, au, nu går jeg, bum, au, nu falder jeg, au, men det skal være fordi, at den person, jeg har klovnen Knud, for eksempel, ikke? Der har jeg et nummer, hvor jeg skal op på to stole, og så skal jeg gå på line hen over stolene. Men vejen derop, og inden jeg kommer over, den er lang, så tør jeg ikke, og I skal hjælpe mig, og du ved, og så vælter den ene stol, og så tager jeg har bundet dem sammen, så går jeg over og rejser den anden stol op, og så hiver jeg i den anden snor, og så vælter den anden stol, og så kører der sådan et nummer, hvor stolene... Men så går det galt for mig. Det er ikke fordi jeg tænker, nu skal jeg se stolen vælte her, eller nu slår jeg mig. Jeg slår mig ikke med vilje, altså i selve akten, ikke? Det er det, jeg synes, der er sjovt. Det er nogle gange det der med, at en person kommer galt af sted, men det var ikke med vilje. Ligesom igen med Chaplin. Han går hen ad vejen, og så er der et hul, så ryger han ned i hullet, eller sådan, eller han kan ikke komme op igen, så sidder han fast. Au, eller sådan. Og vi vil gerne ligesom, vi håber jo, han kommer op, men det er også lidt sjovt, at han sidder dernede, eller sådan den der med, at Men igen, så jo, jeg har nogle fordomme, men nogle gange siger, at sådan en klovn, der sprøjter med vand og store sko, eller sådan noget, men det er ikke det, jeg synes, der er interessant. Jeg har jo ikke store sko på som klovn. Jeg synes ikke, det er ikke det, jeg synes, der er interessant ved det. Men det er der jo nogle kollegaer, der er nogen, der har store sko på, eller sprøjter med vand, eller laver lavkagenummer og sådan noget, men det er ikke det, jeg synes, der er. Det er mere poesien i det. Og man kan også lave poetisk lavkagenummer, det er jo ikke det, men... Men jeg synes, de fleste, synes jeg, hvis folk kender til klovneuniverset, også til Camilla del Arte, lidt med Pjerrots karakter, også Harlekin og ballerinaen fra Tivoli, så man kender lidt til det der, så tænker folk, nå, klovn, okay, så tænker de ikke bare sådan en party, sådan birthday party clown, du ved, ikke? Altså, dem er der jo også, men det er ikke det, jeg synes, der er interessant. Det er faktisk meget interessant, hvordan du beskriver det, og det med, at det ikke bare skal handle om, at man bliver slået, eller man falder ned. Og jeg har set nogen, i sidste år, så var vi til en koncert, og det var nogen, som optrådte, og det var okay, de spillede lidt musik, og det var så faktisk meget godt til at spille musik, men indimellem, så lærte de nogle forskellige ting, og det handlede meget om, at en skulle blive slået i hovedet, eller man skulle få noget i fjeset, og det var bare det samme igen og igen og igen, du ved. Og det er måske sjovt den første gang, men når de sådan bliver ved med den komedie, så tænker man, ja, okay, det er, jeg ved ikke, det er for gammeldags, men måske er det lidt gammeldags, det med, at det kun handler om, at man bliver slået i fjeset, eller man bliver sparket i røven og dem slags. This is where things started to get really interesting in our conversation, and I really started to enjoy the things Thomas was saying, because we have all these sort of prejudices and things that we think about when we think of clowns. And, you know, Thomas used a lot of really beautiful words in Danish, like poesi, poetis, nysgerrighed, sanselighed, poetic, poetry, and curiosity, and... sensuousness, and also, like, you know, touching people in a way of, you know, emotionally touching somebody, and how being a clown shouldn't just be about this thing of, you know, spraying water out of a flower or having big shoes. Though these are sort of like not what interests him. What interests him more is like the poetry behind making the act, and falling down, there has to be a reason for falling down, and like the clown doesn't purposely fall down within the act, like he doesn't know that he's doing it. And he talks about Chaplin and how he might fall down a hole, and it's sort of like not something that he planned out. Whereas I talked about watching a concert in my son's school, and it was a concert mixed with sort of a bit of acting, a bit of fun stuff, and they were great, but a lot of their humor was based around somebody getting hit in the head or somebody getting hit on the ass. And, you know, the first sort of couple of times it's kind of funny, but then the entire act continues in that same sort of line, and then they start to think, ah, it's a bit old-fashioned, right? This humor, this sort of physical humor of just getting hit in the head, and it doesn't have any sort of relation to any story or sort of poetic sort of meaning, or not even meaning, just, you know, the way that it's presented is not very
we could say creative, right? Because anybody can get hit on the head. Mm-hmm. Men det synes jeg også, det kan også godt være sjovt, hvis det bliver sådan gjort på sådan en fin måde, eller sådan, hvis det kun er hele tiden, altså, så tænker jeg også, hvis det sådan er under hele showet, eller sådan, så kan det også blive sådan kedeligt, men, eller sådan, eller du ved, nu har vi set det, men hvis det bliver gjort i sådan en eller anden sammenhæng med noget andet, ja, hvor det nogle gange virker, og igen, det er jo nogle gange, hvad det er, hvem der laver det, og hvad er historien, eller er der nogen historie, der er, altså, det ved, ja, er der en historie, det er det. Vi skal lige høre en sidste lydfil, ja, og det handler om hospitalskloven. Jeg startede med at få hospitalskloven i min afdeling tilbage, da de første kom her i Danmark. Og det har så gjort, at jeg har interesseret mig for, hvordan er det, de arbejder, hvordan er det, de kan i det samarbejde med sygebørn og deres familie. Så der starter min undring på det, om hospitalsklovene kan være med til at gøre en forskel, når børn skal igennem forskellige slags smertefulde procedurer. Det har vi undersøgt i 3 studier, hvor det første studie helt specifikt målte på, hvordan scorer børn deres smerte i forbindelse med blodprøver. I det andet studie, som er et etnografisk studie, har vi kigget på, hvad sker der i den relation mellem barn og klovn, før, under og bagefter, når barnet har fået taget blodprøven. I det tredje studie kigger vi på, hvad børn, der gennemgår langvarige behandlinger, i det her tilfælde børn med forskellige kræftsygdomme, hvordan de oplever, at den kendte relation med klovnen får betydning, når de skal igennem smertefulde procedurer. Det gjorde klart en forskel, forstået på den måde, at det blev helt tydeligt, uanset egentlig hvilken procedure vi taler om, at barnet får lettere ved at håndtere og lettere ved at klare den procedure eller den situation eller den smerte, når barnet er sammen med hospitalsklovnen. Mm-hmm. Okay. Har du selv været hospitalsklovn? Nej, og jeg bliver spurgt, det er faktisk sjovt, fordi jeg, hver gang, når jeg siger, at om jeg er klovn, og sådan, nej, nå, hvor spændende, nå, okay. Er du sådan også sådan noget hospitalsklovn og sådan noget? Altså, det er nærmest, okay. Den kommer, hvis folk ikke kender mig, eller de, som om, hvis jeg så siger, den det kommer de lige bagefter. Spørgsmål, ja. Fordi det er som om, jeg tror, folk har sådan, hospitalsklovene har fået ret stor medvind med ting. I hvert fald i Danmark er der jo kommet en hospitalsklovneuddannelse også, jo, sådan nogle ting, ikke? Og der er kommet flere og flere hospitaler, der bruger hospitalsklovene i Danmark, som har fået dem på afdelingerne, ikke? Så det er blevet stort, og der er også reklamer nærmest på alle S-togs, eller på alle stationer, hvor der står med, man ser tit, med støt hospitalskloven, ikke? Og også ved pansystemer og sådan nogle ting, er der også, man kan trykke på støt hospitalskloven. Men jeg har prøvet faktisk, den gang jeg startede op dengang, i 2005, det var ikke så udbredt med hospitalskloven i Danmark, men der kørte jeg ud på Skyby sygehus ved Aarhus i dengang, på en afdeling, der ud og bankede på og sagde, hej, kunne jeg komme herind og lave noget klovneri, hvis det er muligt? Det var en, der havde været på sådan noget kursus på højskolen, som var sygeplejerske, som så ledte mig videre til, ikke? Og hun sagde, prøv da at køre ud og spørge dem. Og så kørte jeg ud og spurgte og sådan nogle ting, og sådan, ja, vi prøver at vende tilbage og sådan noget. Jeg hørte aldrig mere dengang, men jeg kan huske, at jeg var ude og spørge dengang, og så har jeg ikke rigtig sådan gjort mere ved det. Men jeg er vild, jeg kender mange, der er det. Jeg kender rigtig mange hospitalsklovene. Okay. Og jeg har dyb respekt for det, de gør, og sådan nogle ting. Og har du selv tænkt meget over, hvordan de kan, altså det med at være kloven, hvordan det kan være med til at formindske smerte på den måde, eller at hjælpe med håndtering af smerte og de her procedurer, som kvinden nævnte? Jeg kan godt se ideen i det der eksempel på en børneafdeling med, jeg kender flere historier med der har været inde på Odense Universitetshospital, hvor han, klovnen der, han var der sådan en gang om ugen. Jeg tror, nu er han der mere, ikke? Men det handler også om, hvor mange penge de giver til det. Men dengang, der var han en gang om ugen, kom på afdeling. Og så går han jo ind til de familier, det er jo kun dem, der har lyst til, at det skal være der, ikke? Der er jo også nogle familier, de bryder ikke bare en sådan, hej, jeg er her, jeg skal være. Nej. Og igen, den uddannelse, de går igennem, handler egentlig ikke så meget om at skulle ind og optræde eller performe. Det handler egentlig igen til at være til stede, og det der med at se
også familien mange gange, hvis det kan være meget tungt for familierne, ligesom hvis ens barn er syg, ikke? Og ligesom få barnet fokus på noget andet, og hvor forældrene har, hvor klovnen ligesom kan rive det der, ligesom få de der lidt tunge ting løftet lidt op, sådan, og så barnet, som er sygt eller i behandling, kan fokusere på noget andet, og forældrene ligesom kan også se deres barn grine, eller forældrene også lige kan få lettet nogle ting, ikke? Mm. Et eksempel kan man bruge klovnen til et barn, som skal have taget blodprøver med nåle og sådan nogle ting. Et barn bliver helt, kan ikke lide at få taget blodprøve. Yeah. Men så kan klovnen gå med ind, i stedet for at lægen siger, skal, eller forældrene, kom nu, eller du ved. Men så kan klovnen ligesom være med den gode barnets ven, som også skal have taget blodprøve, eller du ved, sådan ikke rigtigt, men du ved, også er med på at hår på armen, og lave lidt sjov med det der med at skulle med nålen, og ligesom lave en gimmick ud af det der. Gør det til noget spændende næsten. Ja, noget, så det bliver en god oplevelse for barnet, så der ikke kommer de der hvide kitler, eller sådan noget, ikke som, så kloven er ligesom vennen for barnet i de der situationer, ikke? Og det kan jeg se rigtig gode ting med, at bruge klovnen til det, blandt andet også, og det ikke kun bliver, goddag, eller nu skal jeg, du ved, sådan overhovedet ikke, men netop, være til stede i situationen, også at være ked af det, klovnen kan også være ked af det sammen med barnet, ikke? Hvor barnet lige pludselig kan sidde og kigge på klovnen, sådan, jamen, det var da mig, der skulle græde nu, eller sådan, hvorfor græder du, altså du ved, lige pludselig vende tingene om, ikke? Thomas has a deep respect for the hospital clowns, and it's because they're not just, you know, going in with flower spray and we're like, hey, good day. They're actually, you know, connecting with the child in a way that is helping them to manage certain things. For example, this thing of taking a blood test and being scared of the needle, and the clown sort of accompanying the child and also having it sort of not really but going along with the child and also experiencing and showing those emotions, like the clown can also cry and the child might look at the clown and be like, hey, why are you crying? I'm supposed to be the one crying. And it just opens up for a new world and helps the child to manage their emotions. Men så jeg har også hørt nogle forældre, der ikke bryder sig om det, fordi det er for mig igen. Jeg tror, at de fleste... Det vil bare have, at børnene griner, men... Ja, og plus igen, som sagt, uddannelsen bliver de jo... Dem, jeg kender også, de bliver uddannet meget i de der... igen, fornemmelser i, hvad skal vi ind til? Plus at det der med at kunne... Det er også derfor, jeg altid er blevet spurgt om, hvad med hospitalsklovn? Var det ikke noget for dig og sådan nogle ting? Og det vil du sikkert måske også spørge mig om, jeg ved det ikke. Men det kan jeg bare med... Eller jeg tror sgu, jeg for... Jeg synes, det er en rigtig god ting, men jeg tror, jeg vil det blive for tungt for mig. Jeg vil have svært ved ikke at... ikke? Altså, det er en rigtig god gerning, men det er ikke det, jeg skal ind og gøre lige med det. Altså, det er det ikke. Jeg tror sgu, jeg bliver for følsom til at kunne være... Det er noget helt andet, som man skal bearbejde, og man skal gøre det på en anden måde, mange følelser involveret, og det der. Og de fleste, jeg optræder for, er jo raske børn, ikke? Ikke fordi, jeg har også været ude nogle gange til sådan noget, hvor vi har sådan noget stødt kraften, eller på et tidspunkt, hvor der sad rigtig mange børn, som var altså syge børn, men det var en del af sådan et længere dag med flere, der skulle optræde. Hvor børnene kom ind sådan, men hvor vi ikke havde den direkte kontakt, for eksempel hvor klovnen på hospitalerne går ind på stuen, hvor børnene er, ikke? Så de får også lige pludselig en relation. Der var en gang, han fortalte mig, ham klovnen jeg kender, som også var han havde et forløb, hvor han drengen havde måske været 9-10 år eller sådan noget, ikke? Og havde kræft og var i behandling og sådan nogle ting. Og der har han kommet over løbende nogle uger og været med til ligesom at få den her behandlingsforløb lidt mere og så det ikke blev så tungt for alle, og ligesom fik drengen på nogle andre tanker og sådan noget. Men så kom han ugen efter der, og så fik han så videre, at drengen så var død, ikke? De fleste heldigvis af børn bliver helbredt i dag i forhold til, når de får kræft, eller hvis de får kræft, ikke?
Men han klarer den så ikke med det der med at skulle stå i den situation, kender familien og hele det der. Hvordan fanden... Ja, shit, så er det noget andet, ja. Så det er bare noget andet. Altså, det er bare noget andet, og jeg kan godt være, om nogle år, jeg vil gøre det, jeg ved det ikke, men jeg kan bare mærke nu, at det bliver for tungt, eller for mig. Ja. Det er ikke det, jeg skal. Mm-hmm. Ja. Så der er rigtig fedt, at der er nogen, der gør det. Mm. Thomas himself has been asked pretty often, you know, what about you? Aren't you a hospital clown? Have you thought about doing it? And he's kind of said, like, you know, it's not really what he wants to do, and the main reason for it is that it's he called it heavy, right? Tungt. Det kan være tungt. And that's because there are children in there that are vulnerable and that sometimes, you know, die, you know, and that is hard to deal with when you start to build a relation et forhold, when you get a relation, when you relate to a child, you get a relationship, and then, you know, these kind of things happen. So, yeah, it's a completely different thing to just going to a circus or a theater or a birthday party, right? Det kan man godt se, at de der klovne, de spiller en vigtig rolle i samfundet, og det var lidt mit sidste spørgsmål. Hvor vigtig en rolle synes du generelt, at klovne, en rolle, at klovne de spiller i samfundet? Altså, jeg synes lidt, nu kan man sige, nu, både min søns mor og min søster og sådan nogle ting er i gang med, eller min søster er i gang med sygeplejeuddannelsen, ikke? Mm. Og det kan man sige, altså, hvis man skal sådan sætte sådan helt op fra samfundet, sådan i forhold til, hvilke folk, der gør hvad og sådan noget. Og nogle gange kan man jo ikke, man kan jo ikke skille folk op på den måde, men sygeplejersker og læge, alle de der ting, der er ligesom human, eller sådan helt sådan, gør noget i samfundet, sådan er der for syge for mennesker og sådan op. Ting. Ja. Det er sådan en ting. Så kan man sige, hvis alt blev skrællet væk, eller sådan, hvad var der så vigtigst i et samfund? Nej, ikke? Altså, men det kan man sige, under coronaen, bare et eksempel, der har man jo lige pludselig set, gud, alle de der hænder på hospitaler, sådan, hvor vigtige de egentlig var, men også med lige pludselig, at den med folk også har brug for der musik, optræden og sådan nogle ting, der ligesom blev skåret væk også, hvor man sådan, hvis et samfund heller ikke havde de ting i sig, ud over alle de andre ting, der hjælper, læger og sygeplejersker og alt det der, hvis du ikke havde alt det andet også, som sindsmæssigt, eller var med til at netop at give noget berigelse i forhold til glæde og musik, alle de der ting, så jeg tror, eller jeg synes da, at klovnen eller performeren, eller en vigtig del i et samfund, det kan godt være, at det ikke er det, der bliver prioriteret lige højst, hvis man sådan skal sådan pyramiden-agtige ting, men ja. jeg tror, det blev et fattigere samfund, hvis vi ikke havde de ting. Mm. Eller nogen, der lige kunne gå ind og sætte en kæmpe hjul og lige at give et grin, eller, og det er jo ikke kun klovne, vel, men folk, der laver underholder eller giver en oplevelse til folk, ikke? Uanset, det kan være alle mulige oplevelser, men det tror jeg, der er vigtigt. Så jeg tror altså, ja, så jeg tror, at klovnen eller kunst altid vil have en plads i et samfund, eller også er vigtigt i at kunne også nogle gange lige at hive de der magthaver, eller sådan, man lige kan give sådan nogle en lille, ikke en lussing, men sådan, man lige kan hvis der er tid til det, så med ud til en optræd som med min voksenklovn Vilhelm, ude hos en kommune, ude på Vestegnen, hvor jeg til sådan en morgenreception, hvor borgmesteren havde reception, og så var jeg blevet hyret til at skulle gå ind og lave en lille gimmick til den her reception med borgmesteren og alle hans, dem der er ansat på rådhus og sådan nogle ting. Og han havde borgmesterkæden på den dag, den flotte borgmesterkæde. Og det var fedt som klovn at kunne gå ind, og jeg havde en støvkost med, ikke? Så jeg gik jo ind og støvede hans, den der fine, han havde rundt om halsen, støvede den af, og ligesom, men det var borgmesteren, ikke? Og han har jo en magt i byen, eller i kommunen, og alle hans ansatte har han jo også, der er jo en autoritet, eller andet, men som klovn kunne jeg gå ind ligesom og bryde den der autoritet ned, og få lov til ligesom at gøre grin, eller lave lidt kærlig sjov med ham. Og det synes jeg er fedt som klovn, at man kan få lov til lige som vakker bunden, eller til dem, der har i samfundet er højere i autoritet, ikke? Eller har en anden magtting. Det synes jeg, det er også der fedt altså med det. Ja.
Det er mega spændende. Ja. Thomas, jeg synes, vi har virkelig, virkelig meget at snakke om. Det er sådan... Ja. Jeg havde også lyst til at komme lidt ind på kreativitet, men jeg vil invitere dig til at være med igen, hvis du så kan og har lyst. Jamen, det vil så kan jeg vi komme lidt mere gerne. Ind på kreativiteten og hvordan du har fået det til at hænge sammen og hvad det egentlig er for noget kreativitet generelt. Ja. Ja, jamen du er meget velkommen. Jamen så siger jeg bare tak for i dag og vi ses måske en anden gang. Det gør vi. Mange tak. Sådan der, venner. Det var det hele. Vi har nået det, og vi har lært virkelig, virkelig meget. Så kom jeg bare ind med en lille opsummering. Ja, hvad har vi egentlig snakket om? Now I'm going to come in with the summary. What have we learned? What have we talked about? Wow, there was a lot. We have talked about being a clown in Denmark, og være clown i Danmark, og om at det måske er en del af dansk kultur. It is a part of Danish culture, and we've learned so many words during this podcast about performing, being a clown, at optræde, to perform, at klæde sig ud, to get dressed up, hysteria, hysteria, just to name a few of them. If you want to go through all of the show notes, go over to patreon.com/DanishTube. I have an entire list of really nice words and phrases from this podcast episode. We also learned about the different ways to say to make or to do or lave or gøre, skabe, oprette. Og så har vi også snakket lidt om hospitalsklovene, hospital clowns, and what it is they actually do, you know, their function, and that they're not just, you know, squeezing a flower or wearing big floppy shoes, men de har også med til at hjælpe de her børn. Når de skal igennem nogen procedur, right? They're helping kids when they're going through procedures in the hospital, and it's really amazing what they are doing. And lastly, we've talked, Thomas, he ended by talking about how important a role clowns have in society, and he basically said, like, you know, during Corona is when we really noticed, you know, the importance of these kind of things like music and concerts and these things of performance. So not just specifically the clown, but these creative sort of environments and experiences, they are important, because when you sort of take all that away and said, no man skaller det væk, when you sort of throw it out into the trash, then, you know, you start to really appreciate how much it really means. And I guess you can all relate to that, right? The last story he had was the thing of being with the Prime Minister, and the Prime Minister wearing like a chain, the Prime Minister's chain around his neck, and Thomas being able to, with his little like brush, sort of broom, whatever you want to call it, you know, dusting his chain. And one of the best things about that sort of job is that you're able to break down the barriers of the power, you know, like being able to go to the Prime Minister and sort of do something that nobody ever would even think or probably even dare to do. Well, genius. Tak fordi I lyttede med. Tusind tak fordi I lyttede med. If you reach the end of this podcast, you are amazing. Godt gået. Bare bliv ved, og vi ses i den næste episode. Det er mig og Brooke, der skriver, planlægger denne podcast. Emnet er aftalt mellem mig og gæsten. Den er optaget også redigeret af mig, og nu er det jeres. It's me and Brooke that write and plan this podcast. The topic is agreed between myself and the guest. It's recorded by us, edited by me, and now it is yours. If you'd like to support our work, get transcripts, exercises, join our book club, live chat, and more, please head over to Patreon and find DanishTube, where you can do all the above. Alternatively, you can subscribe within the Apple Podcast app for bonus episodes, as well as via DanishTube.com. If you're interested to be a guest on the show, please write to Brooke at brooke.fossey@danishtube.info. If you are interested in private lessons or just want to get in touch and say hi, write to me at liam.john@danishtube.info. All the links and information are also in the description. Tak for denne gang, og vi ses i den næste. Thanks for now, see you in the next one.